Knud Ejler Løsten. Det er en dansk teolog og også filosof, som er den nok sådan næsten mest kendte danske filosof efter Kierkegaard. Og Løsten, han det er sådan, han skriver sådan sin mest kendte bog, Den Etiske Fordring, eller i hvert fald den mest sådan almindelig udbredte bog i 56, så han boede i Aarhus, og han det er sådan i midten af 1900-tallet, han ligesom er i gang her. Og Løstrup, han har et meget sådan anderledes syn på det her omkring det etiske, end Nietzsche han har. Han er jo også, som sagt, teolog, ikke? Men han kigger også på spørgsmål om etik ud fra sådan en rent filosofisk synspunkt. Altså det vil sige friholdet fra sådan en teologisk argumentation, altså en religiøs eller kristen argumentation. Og det, som er Løstrups udgangspunkt, det er, at mennesket er socialt væsen. Det betyder altså, at mennesket er noget, som har at gøre med andre mennesker. Når vi lever et liv som menneske, så har vi altid noget med andre mennesker at gøre. Men så skulle man, skulle man bo alene som eneboer, hvis man går hele sit liv. Ikke? Og det er i hvert fald ikke noget almindeligt menneskeliv. Så udgangspunktet for missen for Løstrup, det er at sige, at mennesker er sociale væsen. Det er et lidt andet udgangspunkt, det vi har set hos nogle af de andre. Hvor det er noget med, at mennesket har fornuft og naturside, for eksempel hos Kant, eller hvad det nu kan være. Her er det ligesom det her, der er hans udgangspunkt. Så det betyder, at vi altid har noget at gøre med andre mennesker, hele tiden. Det er ligesom en forudsætning for, at vi kan leve vores liv som mennesker. Og det vi gør som socialt væsen, det er, at vi udleverer os til andre hele tiden. Det betyder, at hver eneste gang, jeg har noget at gøre med nogen her, når jeg står og taler til jer, så udleverer jeg mig på den måde, at I ligesom I får magt over mig. I kan reagere på forskellige måder over for det, jeg gør her. Når jeg siger noget, så ligger der sådan et håb om, at I på en eller anden måde hører det, eller i hvert fald ikke bare sådan siger til mig, hold kæft, hvor lyder du åndssvagt, man holder lige kæft i det der løsningssnak, eller hvad man nu kunne finde på, ikke? Så jeg giver jer en magt over mig i forhold til, hvordan I reagerer mod mig. Og det gælder i alle situationer. Hver eneste gang, man har noget med en anden at gøre, så udleverer man sig. Så giver man den anden magt over sig. Og omvendt får man også magt over den anden, fordi den anden udleverer sig til en selv. Så man udleverer sig. Grunden til, at man gør det, det er, at vi har grundlæggende, at vi har løst dem, tillid til hinanden. Altså, jeg har tillid til, ikke bare, hvis jeg skal nå toget, og jeg ved, at det kører nu her lige om lidt, kan jeg vide, om jeg kan nå det, så spørger jeg en af hver klokke, og så siger vedkommende, om den er 2 minutter i halv. Så har jeg sådan set tillid til, som udgangspunkt, at den anden fortæller mig, at det er rigtigt. Det er bare en tilfældig fremmed, som jeg jo ikke kender. Så på den måde har man som udgangspunkt tillid til hinanden. Men vi har det også på et dybere plan. Altså det, at jeg overhovedet tør at gå ud og have noget at gøre med andre mennesker, overhovedet tør at tale med nogle andre mennesker, det er et udtryk for en grundlæggende tillid. Altså det er et udtryk for, at jeg har et håb og måske også en forventning om, at de på en eller anden måde spiller med i det projekt, jeg har gang i, når jeg nu bare taler til dem, eller hvad det er. Eller hvis I sidder herinde, og vi snakker om et eller andet, og jeg spørger, hvad mener Nietzsche om det, og så er der en, der siger sådan og sådan, og så kan det være, det er måske forkert, og så kan det være, at de andre de bare griner og tænker, okay, for det dumme eller sådan noget. Hvis man gør det, så misbruger man den tillid, det kan være, at jeg gør det. Jeg har lige sagt det, er du idiot, du ikke forstår det der, ikke? Så er der ikke nogen, der siger noget næste gang, jeg spørger om et eller andet valg, fordi så er tillid brudt, og de er bange for, at de får sådan en hug igen, ikke? Så grundlæggende hævder Nietzsche, eller Løstrup, så har vi tillid til hinanden. Det kan godt blive brudt, den her tillid, men det her det er udgangspunktet. Det er noget med anerkendelse der også? Ja, det har det sådan set også. Altså den måde, man reagerer på over for andre mennesker, det kan jo være et anerkendende måde. Ikke? Og det kan være både, hvad man siger, og det kan også være ens holdning, eller ens mimik, eller alt, hvad man sådan har at gøre. Alle de signaler, man sender ud i forhold til den anden. Så vi har den der grundlæggende tillid, så vi udleverer os til hinanden. Og Løstrup, han bruger sådan et billede på, at vi holder noget af den andens liv i vores hånd altid. Så hver gang jeg har noget med en anden menneske at gøre, så holder jeg lidt af den andens liv i min hånd.
betyder altså, at jeg har magt over en del af den andens livsoplevelse. Jeg har muligheden for at gøre den andens liv lidt bedre, hvis jeg reagerer på en positiv måde. Jeg har også muligheden for at gøre den andens liv dårligere, hvis jeg reagerer på en negativ måde. Det kan være små ting, eller det kan være store ting. Det er jo meget forskelligt, hvordan den her situation er. Så det her, det kalder han for interdependens. Inter, altså dependent på engelsk, det betyder, at man er afhængig af hinanden. Så inter, det er ligesom internationalt, det er noget mellem nationer. Interdependens, det er sådan en gensidig afhængighed. Så vi er gensidig afhængige af hinanden. Fordi hvis det her projekt skal lykkes, så er jeg afhængig af, at I handler på en passende måde over for mig, at I lever op til den tillid. Altså jeg giver jer jo magt over mig. Og tilsvarende, hvis jeg har noget med en anden person at gøre, så giver den anden person magt til mig over den person. Så vi er begge to afhængige af hinanden. Og det gælder altså i alle relationer mellem mennesker, det her. De mennesker er socialvæsener. Vi kan ikke fungere, hvis det her ikke virker. Så i alle situationer, vi kan ikke slippe for det her. Altså det er umuligt at have noget med et andet. Hvis du siger noget til mig, og så tænker jeg, jeg vil ikke have magt over dit liv, så vender mig bare om. Så har jeg allerede afvist dig. Så står du bare der. Så jeg kan ikke undgå det. Så snart jeg har noget med et andet menneske at gøre, så står jeg i den situation, at jeg har noget af den andens liv i min hånd. Fordi at der er en grundlæggende tillid, at vi udleverer os til hinanden, så er der også en etisk fordring, siger Løstrup. Og en fordring, det er sådan en slags krav. Altså, hver gang jeg har noget med et andet menneske at gøre, så står jeg med magt over det andet menneskes liv. Og vi kan ikke fungere som mennesker. Vi kan ikke fungere som sociale væsener, medmindre at jeg lever op til den tillid der. Hvis jeg begynder at ødelægge det der hele tiden, ligesom eksemplet før. Hvis jeg hver gang reagerer negativt, hvis der er nogen, der siger et eller andet, så holder folk op med at sige noget. Så trækker man sig bare tilbage. Eller hvis man bliver drillet af de andre, hver gang man siger et eller andet, så tør man ikke sige noget mere. Så ødelægger det muligheden for at udfolde sig som menneske. For den, det går ud over, men ifølge Løstrup, der gør det faktisk også for den, som ødelægger det. Altså man underminerer sin egen menneskelighed, hvis man ikke lever op til det der etiske krav, som er i enhver situation, man nogensinde har noget at gøre med et andet menneske, ifølge Løstrup. Så hver gang vi har en eller anden interaktion, eller en kommunikation, eller noget med andet menneske, så træder den fordring i kraft. Og den fordring, den handler om at forsøge at få den andens liv til at lykkes. Altså, vi skal gøre det, som vi ærligt mener er bedst for dem. Og Løstrup, han giver ikke nogen. Altså, i nytteetikken, så har man det der princip om størst mulig lykke til flest mulige. Han har det kategoriske imperativ. Løstrup giver ikke nogen metode til at afgøre, hvad vi så skal gøre. Han siger bare, at vi skal bruge vores egen viden og indsigt og forståelse og opfattelse af den anden og situationen og alt det der. Så vi skal bruge vores egen, skal vi sige, bedste dømmekraft måske. Vi skal altså gøre det, som vi ærligt mener er bedst for den anden. Det er ikke altid det, som den anden lige synes er bedst, måske. Det skal være det, som vi ærligt synes er bedst for den anden. Hvordan den anden så opfatter det, det er jo den andens. Altså det ligger hos den anden, det kan vi ikke. Men vi skal gøre det så godt, som vi kan. Gør det, som du ærligt mener er bedst for den anden. Altid. Og det er noget af en forordring, ikke? Så det er sådan grundtanken, der er lidt mere, men det her det er grundtanken omkring den etik, som ligger hos mennesket, og som man ikke kan slippe for. Der er ingen, der kan undgå det der. Så skal man gå ud i skoven hele sit liv, helt alene. Så det vil løse nogle pæve, det der. Vi har muligheden for at gøre den andens liv dårligere eller bedre.
og vi skal gøre det bedre altid, hver gang. Så her er fokus på den anden hele tiden. 100% på den anden. Det har ikke noget med, i dydsetikken, så var det noget med, at jeg selv skal ændre mig som menneske. Hvis det er pligtetik eller nytteetik, så handler det om, at man står med en bestemt problem, man ligesom skal finde ud af, skal vi gøre sådan eller sådan. Her er det simpelthen en måde at leve sit liv på, kan man sige. Som altid er i spil, ikke? Og der er ikke sådan et bestemt navn for det her. Nogen kalder det nærhedsetik. Det her det er jo baseret på sådan direkte relationer mellem mennesker. De signaler, man ligesom sender, eller det, man siger til den anden, eller den måde, man agerer på over for andre mennesker. Man kan måske bare kalde Løstrup's etik, eller hvad man måtte. Og han skriver det sådan set også selv, at han forsøger at give en filosofisk begrundelse for det kristne næste kærlighedsbud. Altså, det er også en del af hans formodentlig motivation for det. Men vi ser jo på det som rent sådan filosofisk argumentation, ikke? Så forsøg at friholde det fra personens motiver, men bare se på argumenterne. Sig sådan her, ikke? Og så er nogle andre mere end andet noget, så kan man jo prøve at forholde sig til de ting. Løstrup, han taler om livsytringer. Der er nogle suveræne livsytringer. Så det er nogle ting, som er givet af livet. De her livsytringer, de er givet af livet selv. Det vil sige, de er der bare. Det er bare nogen, der er der. Det er nogen, der er der, før mennesket har begyndt at gøre noget som helst. Det er nogen, vi har fået givet på den måde, som virkeligheden, som livet bare er på fra starten af. De fire af livet selv, de er der, de er før kulturelle. Det er ikke noget, vi har fundet på, det er ikke noget, vi har skabt. De er før kulturelle. Det vil sige, de har ikke noget med de kulturelle ting. Det hævler. Det kan man jo diskutere, men det hævler. Der er suveræne livsytringer, og så er der nogle andre. Nogle gange kalder man også spontane livsytringer. Og så er der nogle kredsende livsytringer. De er spontane. De kommer af sig selv. De er suveræne i den forstand. Der er ikke noget, der er over dem. Der er ikke noget, der bestemmer over dem. Vi. Og præcis bestemmer vi ikke over dem. Så vi har været inde for tilliden, for eksempel. Det er den, han tager udgangspunkt i. Den er bare at starte med. Sådan er det bare. Det er bare et fænomen, der eksisterer i vores liv. Ikke i den måde, som verden nu engang er på. Det kan også være barmhjertighed. Nogle gange, der er også noget, han taler om sådan oprigtighed og talens åbenhed. Det er sådan lidt mere løst talens åbenhed, skriver jeg her. Måske oprigtighed. Det er lidt at gøre med hinanden. Men de der er ligesom det nemmeste at forstå. Så i teksten, der nævner de på engelsk, det hedder to fall in love. Man falder i kærlighed. Man vælger ikke om morgenen, nu vil jeg være forelsket i en eller anden. Man bliver bare forelsket. Kærligheden kommer bare til en. Det er en gave til en fra den måde, som livet er på. Det er ikke noget, som mennesker har skabt. Det er noget, der bare er. Barmhjertighed. Så hvis de er rigtig suveræne livsytringer, så kommer de bare af sig selv. De er spontane. Vi vælger det ikke. Det kommer bare. Ægte barmhjertighed. Det kommer af sig selv. Ægte tillid. Det kommer af sig selv. Det er ikke et valg. Så snart vi skal til at vælge det, så er det ikke ægte tillid. Så kan vi godt prøve at agere som om, at vi vil være tillidsfulde, men det er ikke ægte tillid mere. Det der talens åbenhed, det betyder, at vi har en tendens til at sige det rigtige. Hvis vi skal lyve, så skal vi anstrenge os for at lyve. Som udgangspunkt, så er vi ærlige. Så er vi sådan set åbne. Hvis jeg skal lyve over for nogen, så er det svært for mig. Men mindre jeg gør det rigtig meget, så kan jeg blive øvet i det, og så kommer det bare sig selv, og til sidst så kan jeg næsten ikke finde ud af, om jeg lever dig måske. Men som udgangspunkt, så er vi tilrettelagt sådan, at vi forsøger at være åbne og ærlige i vores kommunikation. Hvis de her ting er til stede, så er der ingen problemer. Hvis nu alle mennesker bare var sådan hele tiden, så er det hele at være perfekt. Det er det ikke. Og derfor er der en fordring.
Så hvis alle var sådan, når det der er til stede, så er der ikke behov for den fordring. Fordi så lever vi automatisk op til tillid. Så gør vi automatisk det rigtige. Men det gør vi ikke altid. Og derfor er fordringen, så siger jeg, så skal du tænke over, at du forsøger at leve på den der måde. Det gør du ikke af sig selv. Fordi det mennesket kan, de kan ødelægge det der. De kan skabe mistillid. Det er tillid, men det er bare ødelagt tillid. Eller de kan tage skabe barmhjertighed. Det er barmhjertighed, der er ødelagt. Ikke? Eller de kan skabe ukærlighed, det er måske sådan et mærkeligt ord, men had måske, eller hvad det kan være. Jeg ved ikke rigtigt. Jeg prøver at skrive ukærlighed her. Selvom det ikke er sådan helt godt ord, fordi det illustrerer præcis, at det kærligheden er der først. Sprogligt, ikke? Det kærligheden er der, og den kan så blive til noget andet noget. Den kan blive ødelagt. Så det her, det er det, der er der. Det er det her, som mennesket kan ødelægge. Altså det er det, det bliver til, når mennesket ødelægger det. Så det er sådan her til at starte med, og mennesket har så mulighed for, at det ender derovre. Men sådan er det ikke fra starten af. Sådan er det ikke, når man kigger på, hvordan livet er i sig selv. Det er menneskets mulighed. Det er mennesket, der er det onde. Livet er godt, som det er givet os. Men mennesket er det, som kan pervertere eller kan ødelægge det gode. Så det er mennesket, alt det her. På måske andet punkt, hvor der ligger det der kærlighed der. Det er jo det. På græs der er der to. Der er der noget, der hedder agape, og så er der noget, der hedder eros. Og den ene eros, det er kærligheden mellem altså forelskelse og det, der ligger forhåbentlig til grund for at blive gift. Ikke? Agape, det er al kærlighed. Det er den kærlighed, som ligger i Bibelen. Næste kærlighed. Den er ikke fokuseret på én person. Den er netop alle mennesker. Ikke? Du må ikke, hvis du er sådan helt ren, alkærlig, så kan du ikke favorisere én person over andre. Så skal du behandle alle lige. Ikke? Den anden kærlighed, den handler præcis om, at du skal favorisere én person over alle andre. Fordi hvis manden han siger til konen, jeg elsker alle mennesker hele verden lige så meget som dig, ikke? Så tænker hun, hun vil gerne have, at han siger, jeg elsker dig over alle andre. Ikke? Så det er sådan to, det kommer an på, hvor der ligger det der ord kærlighed. Ikke? Men hans pointe er altså, at det her kredsende, der kredser jeg om mig selv. Jeg har mistillid til de andre. Ikke? Jeg er fandme ikke barmhjertig over for andre. Og jeg er ikke kærlig over for andre. Det er mig selv, jeg er omkring her. Det kredser om mig selv. Det her, det er åbenhed over for livet. Det er åbenhed over for verden. Jeg har tillid til, jeg er barmhjertig, jeg er kærlig, jeg leverer til verden på alle mulige måder. Jeg kan bidrage til verden. Så Løstrup, han vil, jeg ved ikke om han... Og jeg tror godt, man kan tolke ham i den retning og sige, det der, det er sådan set også forpurende for menneskelivet. Altså det der, det er det gode menneskelivet, måske. Det kan godt være, at jeg tolker ham lidt langt. Hvis du bare har det der, så har du meget bedre liv. Så har du bare tillid til livet, ikke? Og du kan bidrage til alt det, du støder på, måske. Det kan du ikke her. Der skal du hele tiden forsvare dig selv, eller du er i sådan en, du er sådan en lukket... Du er sådan en lukket position, du tør ikke at åbne det op. Normalt så sætter man altid, Løstrup ikke altid, men normalt sætter man de to op som totale modsætninger. Fordi Nietzsche siger, du skal ikke ligge under for alle mulige moralske normer, og Løstrup han siger, det er den etiske fordring, der afgør den moralske norm i hele handlingen. Men der er en anden, ham der, Perus, som jeg vidste, er en Nietzsche-tolkning af, han har lavet en artikel præcis om det der. Det er meget interessant, fordi han knytter det der andet sådan set til overmenneske, og det der til præcis til mange her, og det er det, vi kan gøre som mennesker. Vi kan ødelægge tilliden for andre mennesker, og så har vi det derovre. Og så har vi jo lige præcis ikke levet op til den fordring, som... Altså, så har vi lige præcis ødelagt deres egen liv, i stedet for at bidrage til deres liv, siger Løstrup. Men han er jo ikke psykolog, eller man kan også lægge nogle psykologiske betragtninger. Han er teolog. Så det er den her idé om suveræne livsytringer, som bare er der. De er der bare. Og han taler jo igen om det der med, at det lægger en religiøs tolkning nær. Det vil sige, så er der ikke et ret stort skridt til at sige, nå, det er fordi Gud har lavet os sådan her. De onde, det er menneskerne, som må ligesom til at tage sig sammen. Det er ikke Guds skyld, der er dårlige ting i verden, det er menneskets skyld. Ikke? Men det er ikke det, når vi ser det rent filosofisk, så er det en fænomenologisk argumentation. Altså, han ser på det fænomen, der hedder tillid, det findes åbenbart. Og hvad har det så af konsekvenser? Der siger han ikke noget om, hvorfor det findes i den her tanke. Måske er der flere. Det er lidt uklart, om der er flere, men de her især, det er de sådan almindelige eksempler.
Og tilliden er jo den mest væsentlige, fordi det er den, der ligger til grund altså i den her diskussion om antik, fordi den er hele bygget på. Det bygger den ikke. Giver det mening, det her? Så suveræne, eller de er suveræne i den forstand, at det er ikke noget, vi selv bestemmer. De findes bare. Det er ikke os, der bestemmer, at de skal være der, eller om de er der. De er der bare. De er spontane, de kommer af sig selv. Barmhjertighed kommer bare af sig selv. Hvis det ikke kommer af sig selv, så træder den etiske fordring i kraft. Så skal jeg tænke, nå ja, jeg skal jo forsøge alligevel at gøre det godt, selvom det ikke bare kommer af sig selv fra mig.